Jeg vil gerne starte med lige at høre, hvad er jeres forhold til den oprindelige film? Altså, jeg har ikke rigtig... Jeg har faktisk ikke det store forhold til den. Jeg så den først for 3-4 år siden, og det er heller ikke fordi, at Ole har været sådan en, der har presset mig til at sige, nu skal du se min film Natvagten, som var fantastisk, som alle elsker. Fedt. Altså, der har han faktisk været meget sådan ydmyg omkring. Jeg har faktisk ikke haft det store forhold til den. Udover at jeg selvfølgelig hele mit liv har hørt fra andre, at det er en film, der har gjort et indtryk. Ja. Præcis. Hvad med dig, Alex? Den er fra 1994, mit fødeår. Så starter vi der. Nej, jeg så den faktisk forleden. For første gang i, jeg ved ikke, ja, siden jeg så den første gang. Hvilket nok er plus 10 år siden. Jeg kan godt forstå, at den er kult. Altså, plus 10 år? Er du så gammel? Jeg så den forleden, og kan fandme godt forstå, hvorfor den er kult, og jeg synes, det er en ret svedig debutfilm. Han laver nogle ting i den, og så skyder han lige en scene, hvor alle close-ups bare er igennem en refleksion i et spejl, og lydbroen er ret interessant og sådan noget. Og det sad jeg sådan, okay, spændende. Og jeg har på nuværende tidspunkt ikke set film endnu, selvom der er gallepremiere i år morgen. Så jeg glæder mig til at gå helt rent ind i Imperial. Tror I også godt, at nye publikum, altså et publikum, der ikke har noget som helst forhold til den gamle film, kan de godt gå ind og se, hvad det var, den dæmoner går i af? Altså sagtens. Altså det er en efterfølger. Der er også mange, der har spurgt mig tit, om der er et pres i forhold til, at folk jo så godt kan lide etteren, om sådan kan toeren så følge med, og vil folk være skuffede. Og der håber jeg, at folk vil ligesom se det som, det er en efterfølger, men stadig se det som en ny film. For det er en ny film, og det er en ny hovedkarakter, og det er nogle, det er et nyt tema, og meget af det er meget, meget nyt i forhold til etteren, så det er jo stadig sin egen film for sig. Så det synes jeg godt, man kan. Jeg synes, hvis man skal se den, vil det være sjovt lige at se etteren først, fordi der er karakterer, der er med fra etteren. Men det kan man sagtens. Det, man kan gøre, det er, at man kan tage ind og se toeren. Så kan man tage hjem i biografen, vil jeg mærke. Tag ind i biografen og se den. Tag hjem, se etteren. Og så gå ind i biografen og se toeren en gang til. Så vil lige solgte nogle flere biografbilletter. Nu er jeres karakterer i filmen, spiller jo kærester. Hvordan var det at spille sammen igen? Det er jo ikke så mange år siden. Nej. Jamen, jeg er ved at mistænke, om min far, bare sådan prøver at sætte os op. Han er i gang med at sætte os op? Fordi at han bliver ved og ved og ved med at tænke, det skal sgu være de to. Jeg har ikke noget problem med det, så længe han bliver ved med at give mig et arbejde. Det er en fornøjelse, fordi Fanny og jeg er skide gode venner, og det er bare skønt at troppe op på arbejde. Det er dejligt trygt med en sindssygt dygtig medskuespiller. Så det er virkelig nemt og skønt. Og tak for dig. Nå, tak for dig. Jeg er helt enig. Jeg har det på helt samme måde. Det er meget trygt og rart. Hvad var forskellen sådan på? Ekstremt sexet. Jo, altså jeg spiller jo Emma, som er nu Nikolaj Koster-Valdau og Sofie Gråbøls datter. Som ligesom er blevet holdt rimelig meget ud i strakt arm hele sit liv. Hun fandt sin mor, som havde begået selvmord, da hun var barn. Og ligesom aldrig rigtig nogensinde fået svar på, hvorfor hendes mor var ulykkelig, og hvorfor hendes mor tog sit eget liv, og faren aldrig ville lukke hende ind i, hvad det var. Hun ved godt, der er foregået et eller andet, men sådan, han har aldrig ville lukke hende ind i det. Og nu bliver hun ligesom ældre, og det der med, når børn lige bliver ældre, så finder forældre ud af, at lige pludselig så er der en masse ting, vi opdager omkring vores forældre, som ligesom er noget, der har været usagt hele livet, men så bliver man voksen, og så bliver man mere nysgerrig, og så er det som om, at så kan forældrene ikke rigtig holde på de der hemmeligheder længere. Så hun er ligesom sådan ekstremt frygtløs, som bare vælger at sige, nu skal jeg fandme finde ud af, hvad det var, der skete, og jeg fortjener nogle svar, og nu har jeg været den voksne.
altid, og hun er måske altid, hvad jeg fornemmer, hvad den, der har passet på hendes far. Hun har passet på Nikolaj, som så ikke hedder Nikolaj, han hedder Martin. Hedder han ikke Martin? Jo. Det så jeg. Ej, tak. Hun har ligesom passet på sin far hele livet. Så hun har ligesom, ja, hun har måske været lidt for voksen altid, hele sit liv. Så ja, hun vælger så at opsøge Vørmer, som er vores morter i etteren. Ja, det må man godt vide. og vælger at gå ned og filme ham, for ligesom at vise sin far, der de her traumer altså ikke noget værd. Han er en grøntsag. Han sidder bare hernede. Han er blind og slatten, og det hele den dæmon, du er så bange for, sådan er slet ikke værd at være bange for, og være nu i livet og være med mig og tale med mig og være her for mig. Altså det er jo det, hun ligesom sådan er i ude efter, en form for sådan far-relation, far-datter-relation, som er virkelig svær at have, fordi han er så langt nede. Så det er en ret sådan, altså vild historie, hun har, og sådan barndom og alle mulige ting. Jeg spiller Frederik. Jeg prøver at score Emma, Fannys karakter, og så er medicinstuderende. Synes du, der er mere til det end det? Jamen, det må folk jo se, når de kommer ind og ser den. Fordi... Skal jeg fortælle om min yndlingsscene? Ja, det var sjovt også. Det ville jo være oplagt at sige noget med noget croissant, men det gør jeg ikke. Jeg tror, at jeg så skyder endnu højere, og så siger jeg, da jeg slikker på en finger, som har været oppe i numsen på et lig. Nej, det har den ikke. Det er min yndlingsscene. Ja. Og jo, vi gør det for hund. Det er method. Vi gør det 100% på den her film. Ja, og så det der, jeg kan faktisk huske, nu siger jeg noget voldsomt, men jeg kan huske smagen af det der tørre plastik. Som er på sådan en plastikhandske. Fordi at jeg jo tog den scene et par gange, og så man skulle slikke på sådan plastikfinger der 6-7-8 gange. Det var en sjov dag på arbejde, og hvor jeg også tænkte, Ole, din originale skiderik. For det er en original scene, som jeg aldrig har set eller hørt om før, og jeg glædede mig, som piskede, da jeg stod op den morgen og skulle lave den. Nej. Fortæl om, hvor optog I... Jamen, det vi optog der, det var nogle sådan gamle hospitalsgange i Aarhus. Det var i Aarhus. Hvor var det? Det kan jeg ikke engang huske. Ja, det Men det er sådan nogle, det var sådan nogle hospital, der ikke bliver brugt længere. Og der lugtede lidt og var lidt fugtigt og lidt... Skimmelig svamp. Altså virkelig nogle fede locations. Sikkert, virkelig fede locations. Det er så sjovt. Ja. Virkelig, virkelig fede locations. Men ikke sådan de mest sådan afslappende locations. Ja. Når man havde pause, så skulle man... Så går du sidde på gulvet i hjørnet i et tomt, koldt lokale. Ja, og den der... jeg tror, det var Landbrugshøjskolen, som vi skød da vi skulle lave alle interiørscenerne til medicinstudio. Og der... foregår jo alt muligt i de der laboratorier, der skulle jeg til at kalde dem. Blandt andet ved jeg, at de har parteret alle mulige forskellige former for dyr i løbet af dagen. Og vi skød jo så om natten, fordi at der var undervisning i løbet af dagen. Derfor kunne vi ikke tage vand med ind på set, kaffe, whatever. Fordi at der har været, altså jeg ved ikke hvor mange mennesker, der havde brugt timer på at desinficere hele lortet, for at vi kunne komme ind og arbejde, men vi måtte stadig ikke indtage noget. Det var simpelthen for risikabelt. Og det synes jeg var lidt spændende. Lille smule løgn, og derfor også spændende. Hvad kommer jeg hjem med? Alle mulige forskellige ting. Det synes jeg var ret spændende. Jeg havde jo lidt håbet på, at jeg fik lov til at lave alt muligt fed genre, fordi at... Da Ole tog fat i mig første gang med den her og sagde, vi skal fandme lave nattevagten, og du skal være med, så tænkte jeg, yes! Jeg skal lave genre, for jeg elsker genre. Jeg synes, genre er skide sjovt, og specielt at skyde for sådan en tekniknørd som jeg. Hvorfor er det sjovt? Jamen, det er pisse sjovt, fordi at jeg tror ikke, du finder noget, som gyser, der sådan rent
stemningsmæssigt og i forhold til virkemidler, lyd, hvordan det er optaget, hvordan det er skudt, alle de der ting, som er, hvor det er mere nørdet og mere spændende, og hvad man, okay, hvad gør vi her for at etablere det her øjeblik, eller for at skabe det her skræmmende øjeblik. Så jeg havde virkelig håbet på, at jeg kunne være med på set, og se alle de her ting, og se, hvordan Lasse han lige skød det her, og hvordan Ole lige instruerede, sådan så det blev ekstra skræmmende. Men alle mine scener er bare dramascener, for at etablere alle gysen. Så jeg var sådan, hver gang fra arbejde, gik jeg hjem og var sådan, pis, heller ikke i dag. Men nej, virkelig skønt. Jeg kan huske træeren. Ja, det må blive træeren. Jeg kan huske, at jeg er ude på Nordisk, og skal til møde derude. Jeg tror, det er kostymemøde eller sådan noget. Og der er jeg allerede i gang med at skyde med Ulf. Ja. Og jeg var bare sådan der. Jeg skal lige ind på set og kigge. Og få gået igennem de to døre og det røde lys, og få sikkert også afbrudt en optagelse. Men det var rigtig fedt at komme ind og så stå backstage og så se, hvad gritty der og art department, hvor fantastisk et stykke arbejde de har lavet med at få det til at se så, ja, skimmelsvamt belagt flisegulv, som Ulf Pilgaard render rundt på derinde, og det er koldt, det er vådt, det er ulækkert, lyset er sindssygt dramatisk, og der var noget, der var skudt ud på noget. Altså, alt det, der er indenfor hos Værmer, ja. det er studie. Okay. Ja. Det var skudt på noget. Det synes jeg var spændende. Det er der kommer den indre filmnørd dels frem, men bliver også voldsomt tilfredsstillet. Hvad med genre? Ja, der er genre der. Ja. Det kan vi godt lide. Genre. Har du også et forhold til gyser som genre? Altså jeg synes jo det, men det er også fordi jeg bliver jo ikke lavet så mange gyser i Danmark. Så det er ret fedt at få lov til at være med i en gyser. Altså nu er det jo heller ikke fordi det er sådan. Altså, den er uhyggelig. Det er jo ikke, fordi det er sådan en gys. Nej, mere thriller. Altså, mere thriller. Men, og egentlig så bryder jeg mig ikke rigtig om gyser. Jeg bryder mig ikke om sådan noget splatter-horror-gyser. Det er på ingen måde min kop te. Men hvis der er en god historie omkring gyser, noget psykologisk drama, så synes jeg, gys er mega fedt. Altså, jeg elsker for eksempel Børnehjemmet. Synes jeg er en fantastisk gyser. Altså, der er nogle gyser, hvor fortællingen er så god, at det bliver fedt, og jeg også godt kan lide uhyggen i det. Men hvis det bare er sådan noget sorg, hvor folk de bare skal dø for at dø, så er jeg out. Pissefedt. Så er jeg fuldstændig out. Jeg forstår, og jeg er meget enig. Ja. Og der synes jeg, at den her har en. Ja, jeg synes ikke bare, at det er en gyser. Jeg synes, den rummer en sådan ret fin fortælling også, og en rørende fortælling, og den rummer også en masse humor. Jeg synes, man bliver overrasket over, hvor meget man faktisk griner. Ja. Når man ser filmen. Altså, det er ikke fordi du bare sidder sammenkrømpet i to timer fuldstændig ude af dig selv. Altså, der er også masser af steder, hvor man slapper fuldstændig af og bare er sammen med nogle karakterer, der er sjove og rolige og rare. Altså, der er mange sådan små sjove detaljer også. Ja, det er også lidt kræft, der bliver ført videre, ikke? Fra etteren, kan man sige, der er også nogle virkelig fine, sådan, humoristiske scener. Præcis. Absolut. Især også for Kim. Ja. Side, ja, for pokker, mand. Men du har jo lidt comic relief-rolle, Alex, i den her, kan man sige. Ja, vildt morsom, ja. det er da rigtigt, men det er jo også bare. Nu bliver det lidt nogle brede penselstrøg her, men det er jo bare spændende, når kontrasterne mødes. Det er fedest, hvis vi kan grine lige efter, at vi har grædt og omvendt. Og det er det samme med gys. Jeg tror, det er meget det samme, hvis vi kan enten humoristisk tilknytte os nogle karakterer, eller følelsesmæssigt, fordi at vi kan emotionelt relatere til dem, fordi at der bliver bygget en dejlig karakterark op, og vi forstår deres fortid, deres nutid og hvad de kæmper med. Så gør det også bare meget mere ondt, når de så kæmper med nogle ting og skal flygte fra en morder.